Du har jo ikke været kvindesags forkæmper. Nej, det har jeg simpelthen ikke. Jeg er virkelig en gammeldags pige. Jeg stryger stadigvæk lidt skjorte af, jeg er også stadigvæk at lave mad og gøre rent og rydde op og tager mig en masse ting. Altså, jeg er overhovedet ikke kvindesagskvinde. Den gang, så skal jeg ud på, om han gør de ting, jeg har bedt ham om. Men altså, det tror jeg de fleste kender til, ikke? I det ægteskab. Nej, jeg er ikke kvindesagskvinde. Ikke på den måde, men jeg synes jo alligevel, at jeg bliver ked af det, og jeg bliver vred. Hvis kvinder bliver undertrykt, bliver behandlet dårligt, eller som, bliver behandlet som andenrangs mennesker, jeg går faktisk meget ind for, at vi har lige ret os kvinder. Men det betyder også, at vi skal tage nogle af de kedelige job måske. Når nogen siger til mig, at jeg stiller stadigvæk vores anlæg op, og så er der nogen, der kommer og siger til mig, det der, det er mandearbejde, det skal du ikke gøre. Og så siger jeg, jeg har bedt om lige ret, så det er også min ret til, at jeg stiller den slags ting op. Og jeg kan sagtens klare det, min fysik er god nok. Og så bliver jeg lidt provokeret, så på den måde, der er jeg lidt rødstrømpe.